Jeg har samlet 10 af mine favorittips og tricks til iPhone. Der er både gamle med fra forrige opdateringer, men også nogle fra iOS 15 opdateringen. Og der er sikkert nogen, du kender i forvejen, men jeg er også næsten 100% sikker på, at der er nogen, du aldrig har set før. Så lad os komme til sagen. Under indstillinger, vælg tilgængelighed, vælg så berøring og rul så i bund, og tryk ind på tryk på bagsiden. Herinde har du så mulighed for at gøre, så du bare kan banke bagpå henholdsvis 2 eller 3 gange. Jeg synes personligt, at det mest praktiske er at have kontrolcenteret på bank 2 gange og notifikationscenteret på bank 3 gange. Men det styrer I selvfølgelig selv. I lommeregneren indtast en udregning. Lad os så sige, at du har tastet forkert. Så i stedet for at slette hele udregningen, kan du bare swipe enten til højre eller venstre på numrene. Og så sletter du det sidste indtastede tal. Og hvis du så bruger den her udregning et andet sted, så kan du super nemt kopiere udregningen bare ved at dobbeltklikke på numrene. Gennem hele styresystemet er det muligt at indsamle flere ting ad gangen, og her er der i hvert fald 3 områder, det er super praktisk. Nemlig hjemmeskærm, hvis du skal rykke rundt på nogle apps, eller i fotoalbummet, hvis du skal sende en besked med en masse billeder i. Eller for den sags skyld, hvis du har behov for at sende en masse billeder direkte fra Safari. Det er super nemt at gøre brug af funktionen. Du skal nemlig bare holde inde på billedet, og så trykke på andre, du gerne vil have fat i. Og det samme gælder for apps. Åbn Safari. Tryk på tænd-knappen sammen med lyd op, og derved tag et skærmbillede. Klik så ind på skærmbilledet nede i venstre hjørne. Herinde vælg så hele tiden. Du kan nu tegne eller andet på siden, inden du gemmer den som en PDF ved at trykke på gem op i venstre hjørne. Gem den som PDF, og nu vil du have adgang til den i din arkiver-app. I indstillinger, rul ned til skærm og lysstyrke. Herinde vælg så Night Shift og slå det til. Du kan så vælge, hvornår det er, skærmen skal have et varmere lys, som ikke påvirker din søvn. Du kan også vælge, hvor varmt det skal være. Det generer ikke mig, så jeg har den bare på det højeste. I indstillinger, rul ned til Face ID og kode. Indtast din kode. Herinde rul så ned i bunden af skærmen, og der vil du så finde en liste over de ting, som du kan slå fra på din låsskærm. Det kunne være, at du ikke vil have, at folk bare skulle kunne få adgang til kontrolcenteret. I indstillinger, gå ind under tilgængelighed. Vælg så skærm og tekststørrelse. Tryk så ind på større tekst og justér tekst til den tekststørrelse, der passer dig bedst. I indstillinger, rul ned til skærm og lysstyrke. Hvis du har batterisparefunktion på, slå det fra. Og nu har du så adgang til automatisk lås. Og herinde kan du så vælge, hvor lang tid der skal gå, før din enhed går i sort. Åbn ur-appen. Klik ind under alarm. Tryk redigere op til venstre. Vælg et tidspunkt. Klik på lyd. Herinde kan du så bruge en af de mange andre ringeklokker, som der er. Og hvis der ikke er noget her, du kan lide, så kan du altid enten gå i tonebutikken og købe en anden, eller hvis du har en masse downloadede sange, vælge dem gennem dit bibliotek. Jeg har Apple Music, og derfor kan jeg vælge alt, som musikstreamingtjenesten har at tilbyde som en alarmklokke. Åbn telefonappen. Vælg en person, som altid skal kunne ringe med lyd på. Tryk på redigere op i højre hjørne. Rul så ned til ringetone. Herinde kan du så vælge tilsidesæt i nødstilfælde. Og nu vil personen altid kunne ringe op med lyd på, også selvom du har vibrator-knappen til. Og her får I en lille bonus, så det bliver ikke helt 10, men whatever. Hvis du er farveblind, vil jeg helt klart anbefale dig at benytte den her indstilling. I indstillinger, vælg tilgængelighed, skærm og tekststørrelse, rul så ned til farvefilter og slå det til. Nu kan du så vælge den farveblindsindstilling, der passer dig bedst, og så i stedet for, at du altid har skulle vente til telefonens farveindstillinger, kan du nu få den til at passe til dig. Jeg håber, nogle af de her tips og tricks var brugbare. Og hvis ikke, så er du jo bare en masterbruger, tænker jeg. Og så er jeg egentlig kun tilbage at sige, at jeg vil sætte ekstremt stor pris på, hvis du lige gad at abonnere på min kanal. Og eventuelt like. Men det styrer du selvfølgelig selv. Og så ses vi egentlig bare.